stativ til. Stativ er det, den her mikrofoner. Jeg dør. Jamen, den er her. Sådan. Men så må jeg tage en ekstra en med til... Det får Jacob til. Jeg må få Jacob til at lave noget mere. Altså. Kunne du ikke skaffe to overheads og en, og en stortrum, Mike? Til middag. Og stortrummen? Så er en 57'er på gitaren, ikke? Line out på bassen. Rico? Har Claus været ude med en CD? Har du ikke fået fat på ham, eller? Claus? Du skal huske at aflevere den CD ude hos Rico, så han kan lægge det på iTunes og Spotify, det der. Så du skal nok gøre i dag. Vi ses. Det er noget lettere at komme i sit gear og sætte op og spille og køre hjem igen, ikke? Hvis du laver et job, så er der alt muligt. Så skal du med arrangører og det ene og det fucking andet. Her, det er jo ikke engang et job, det er jo en release. Så der er jo alt muligt. Vi skal også, det ved jeg ikke, tænke på, der skal også være nogen, der skal sælge noget øl og... Alle de der dupper til mikrofonholderen der, hvor fanden er de henne? Ja, jeg kan ikke kun finde halvdelen af de der fucking dupper clips der, der holder mic'en. Jeg tager bare nogen med. Sådan. Og hvad er lige den sidste ting, jeg tænkte på? Kan vi ikke snakke sammen, når du er færdig med det der? Gaffetab rundt om to, ja. Så skal jeg måske synge ind i en 57'er også, i virkeligheden. Fordi du kan ikke lave det der trick, kan du ikke lave med en nøglemand eller et eller andet. Men hvorfor, det var sgu da det, du sagde, at jeg skulle tage en af dem dernede fra? Hvad mener du så? En af de der... Nå, de lyder af lort. Nå, jeg skal videre, Møller. Vi ses. Taske. Bas-taske. Okay. Jamen, det er godt, Rico. Vi snakkes. Ej, ej. Om stille og roligt. Får vi styr på det? Tænker, at du ved mit navn.
sat, blinker lidt til dig. Pæn farvel og tak i nat. Vinden er akten for tværs igen. Jeg er glad, jeg ved hvor jeg skal hen. Stort. Dagene de går i havn. Jeg kigger lidt igen, igen, igen og igen.